Det kunne jeg jo mærke lige fra jeg kom ind ad døren der, at det var det, jeg skulle prøve, fordi jeg psykisk ikke havde det ret godt. Så derfor så blev jeg hurtigt en del af Kolding Hypnoseklinik, og det har jo bare beriget min verden fuldstændig vildt og voldsomt. Gå fra at have det rigtig skidt til at få det virkelig, virkelig godt. Det har givet mig, at jeg ikke render rundt med daglig angst længere. Jeg kan være sammen på lige fod med alle andre, fra at have haft det rigtig, rigtig skidt, ikke turen og simpelthen været en lille bange pige, til pludselig at være åben og rank og have det så godt med mig selv. Så det har lidt reddet mig fra det dybe, store, sorte hul, jeg var på vej ned i. Altså, jeg ser mig selv i fremtiden som værende den der glade, sociale, have det vildt godt positive pige, som ikke noget kan stå i vejen for, altså at jeg kan gå ud og klare hele verden et eller andet sted. Det er der, jeg ser mig i fremtiden. Og at nu skal jeg jo giftes her om 1,5 år jo, og der vil jeg jo gerne stå knivskarpt og være den smukkeste brud i hele verden for min kæreste. Og det er jo der, jeg ser mig selv, altså. Et godt liv, have det godt, leve sundt, dyrke motion. Ikke fordi jeg skal, men fordi jeg har lysten til det.